Prinsessedatter. Hvad har I lavet de sidste par uger? Vi har lært om dukkeranimationen og lavet vores eget dukketeater, hvor vi har lært at gøre døde ting levende. Hvordan har I startet jeres proces, og hvad blev det til? Vi har taget udgangspunkt i Malcolm Ross' teori om den skabende proces, hvor impulsen aktiverer fantasien, og fantasien aktiverer kreativiteten i relation til et valgt medie, der hos os var et dukketeater. Vores skabende proces startede i undervisningen, hvor vi blev introduceret til dukker og animation og fik mulighed for at udforske og lege med dukker. Det var her vores impuls blev vækket til livs, og vores fantasi startede. Med vores fantasi opstod der en idé om at lave 2 dukker af papier-mâché. Vi brugte vores kreativitet til at omforme vores idé til et produkt. Vores kendskab til mediet begyndte, da vores underviser viste os klip med forskellige former for dukketeater og tog os med i teateret. Vores kunde blev skærpet ved, at vores underviser lærte os om dukkeføring og dukketeknik. Hvad ville I eventuelt have lavet om? Vi ville gerne have lavet vores ramme om, da den begrænsede os i vores stykke, vores scener og vores udførelser, da vores dukker ikke kunne komme ordentligt til udtryk, fordi pladsen var for lille. Men samtidig gjorde det, at vi måtte være kreative omkring sceneopsættelsen, hvilket resulterede i, at vi fik 2 værelser, der i sidste ende visuelt fungerede rigtig godt. Vi havde dog stadig pladsmæssige vanskeligheder, der gjorde, at vi valgte at prioritere Gustav frem for Jonathan. Vi gav Gustav 2 dukkeførere i stedet for 1, da Gustav er vores hovedperson og derfor skulle have det bedst mulige udtryk. Jonathan blev den sekundære i stykket, end hvad der egentlig var planen. Det gjorde, at vi måtte ændre historien undervejs, men som der i det store hele blev til en historie og et budskab, vi er tilfredse med. Hvordan samarbejdede I, og var I enige? Vi blev hurtigt enige om, hvilke dukker vi ville lave, fik hurtigt uddelegeret de forskellige opgaver. I løbet af processen var der ting, vi var uenige om, men vi fik hurtigt diskuteret os frem til en løsning, hvor alle var tilfredse. Vi har generelt haft god kommunikation i vores gruppearbejde med en god tone og konstruktiv feedback til hinanden. Hvordan vil I overføre jeres proces til en pædagogisk sammenhæng? Dukken bliver brugt som et didaktisk redskab i den æstetiske læreproces til at opnå læring og viden om sig selv og omverdenen. Dette gøres ved at omforme indtryk til udtryk. Vi har brugt dukken til at kommunikere til og om følelser hos barnet. Malcolm Ross og D.W. Winnicott mener, at børn udvikler en æstetisk kompetence bedst ved at befinde sig i det potentielle rum, der skal stilles til rådighed af pædagogen, da børn er mest skabende, når de leger. Kendetegnet ved leg er, at det skal være frivilligt og lystbetonet og rumme et element af flow. Dukken er magisk. Dukken er et kommunikationsmedie mellem barn og voksen, da børn hurtigt accepterer dukkens præmisser. Da dukken er i øjenhøjde med barnet, kan den nemmere diskutere rigtigt og forkert uden forforståelse. Børn bliver derfor den kompetente i forhold til dukken. Igennem æstetiske læreprocesser har vi fået en æstetisk kompetence, som vi kan videreføre i praksis.